Hun lignede en fra et eventyr, at der er endt lykkeligt, hvor drømmen er gået i opfyldelse, og retfærdigheden skilt fyldest. Jeg fik tilsendt et klip fra New York Times om Louise Nevelson, og så jeg et fotografi af hende. Tænkte jeg, hvad er det for en kvinde? Hun ser jo helt fantastisk ud. Og hele hendes livsanskuelse og måde at se verden på, det var jo arkitektonisk. Og hun var selv en skulptur. Hendes store inspiration, det var New York by. Og hun så hele New York som en stor skulptur. Et kunstværk. Og hun var selv en del af det kunstværk. Hun var næsten 2 meter høj. Og hun havde limet flere sæt kunstige øjenvipper uden på øjenlågene. Og så gik hun i sådan et russisk bonde tørklæde. Hun var jo russer. Hendes forældre var emigreret fra Ukraine. Og faren arbejdede med at sælge træer. Så derfor var det jo egentlig interessant, at hun i sit liv kom til at arbejde med træ. Der blev hendes særkende. Nu er du selv kendt som at være ret uforfærdet. Men du beskriver hendes, eller møde med hende med en vis ærefrygt, eller at du havde ærefrygt på det tidspunkt. Hvad skyldes det? Jeg tror på en måde, at jeg korresponderede med noget i hendes sjæl, fordi jeg havde ikke talt ret længe, før hun begyndte at græde. Og altså en grædende skyskraber, og alle de her lag af øjenvipper, sorte øjenvipper, de flød sådan helt sammen. Og det var fordi, jeg talte om, hvor vanskeligt det havde været for hende, hvor hård kampen havde været for at få anerkendelse. Og hun ikke var blevet vanvittig. Og så jeg talte lige ind i der, hvor hendes hjerteblod var. Jeg er jo ikke russisk flygtning eller noget som helst. Men hun bekræftede alle de træk i mig, der har gjort mig til den forfatter, jeg er. Og at dette at være kompromisløs og kunne leve uden at få egentlig svar fra omverdenen, eller være forberedt på, at der ikke kommer noget svar, eller at svarene er helt hen i vejret, og at man alligevel må holde sin egen, gå sin egen vej. Det kan jo godt undre en lidt retrospektivt, hvorfor alle de kunstnere, hun kendte, hvorfor de ikke ligesom bød hende ind i varmen rent professionelt. For hun omgikkes jo, hun var jo samtidig med Pollock og Kooning og Jasper Johns. Men det er måske ikke almindeligt, at kunstnere gør noget for hinanden. Og var det så fordi, at hun var kvinde, at de ikke gjorde noget? Hun lavede noget, man egentlig aldrig havde set. Og hvad var det så, hun lavede? Hun var jo ligesom født ud af kubismen. Hun har, uden at være direkte påvirket, så har hun indåndet luften fra alle de kunstnere, der måtte flygte fra Europa under 2. verdenskrig. Så hun kom jo sammen med både surrealister, Max Ernst og Salvador Dalí. Og hun kendte Mondrian rigtig godt, og hun og Giacometti. Men det var først, da kunstneren Jean Arp skrev et digt om hendes skulpturer,
at hun så fik et gennembrud og blev udstillet på Museum of Modern Art. Og det var i 58, og der var hun 58 år gammel. Og indtil da, der havde hun altså levet af en dåse sardiner og en håndfuld rosiner. Det var også noget, der inspirerede mig meget. Det var hendes måde at leve på. Ikke bare at lave kunst på. Fordi som hun sagde, at lave kunst, det er nemt. Men at lave kunst i verden, det er svært. Og hun havde jo så kæmpet i alle de år for at få en fod inden for kunstverdenen. Og måtte starte under 2. verdenskrig med at samle træ op på gaden, fordi man kunne ikke få materialer. Så hun udviklede en teknik, altså som kubist, til at skabe nogle skulpturer, nogle interiører, af nogle mærkelige vægge eller møbler. Er hun blevet kaldt for møbelmystiker og skyggernes arkitekt. Fordi hun brød jo igennem i modernismens tid, hvor alting skulle være hvidt og gennemsigtigt og glas. Og så kom hun med noget, der var malet helt sort. Man kan slet ikke adskille kunstneren fra personen. Og hun siger jo også, at hele hendes filosofi, hele hendes selv er i arbejdet. Og at det er arbejdet, der har været hendes kærlighed. Og alle de affærer, hun har haft i sit liv, for hun har levet ret af vildt og vanvittigt og med mange mænd og meget sprudt og meget vildskab. Men at det har ikke haft den betydning, som hendes arbejde har. Det var mere det, at hun gerne ville prøve alting og have det hele med. Men det var jo arbejdet. Hvad betyder hendes kunst for dig? Jamen, den kom jo først til senere. Og jeg har egentlig ikke, jeg har kun set hendes ting på billeder. Men altså, hendes Sky Cathedral, altså hun sagde, hvis jeg vil have et slot i himlen, så bygger jeg det sgu. Og det gjorde hun. Og hun betragter jo selv sit livsværk som feminint, fordi hun siger, at det har med skabelse at gøre. Hun brød sig slet ikke om at være mor. Det var for hende en fejltagelse. Og det var bare fuld af skyldfølelse. Men til gengæld så... hun havde jo giftet sig med denne rige skibsreder. Og der kan man se billeder af hende i sådan en fransk haute couture. Sådan en meget elegant dame. Men... ham lod hun sig skille fra, og fik ikke en øre med, så hun skulle leve af sardiner og rosiner. Og så begyndte hun at skabe arkitektonisk af Louise Nevelson som figur. Men hendes værk er jo på sådan en grænseoverskridende måde feminint, fordi hvis man forestiller sig, at man er en lille pige, der leger med dukkehuse og flytter om på møblerne, og fra sin ungdom, der tegnede hun stuer. Så hun har sådan set hele tiden forsøgt at bygge hjem af et sted, hun kunne høre hjemme. Hun projicerer sit indre univers ud i omverdenen i disse kunstværker. Og efter træet kom hun jo også til at arbejde med plexiglas og med stål. Men for mig at se, der er det træet. Det der organiske materiale, der er hendes egentlige. Og hvor hun sådan som kubist arbejder med flader og halve rundinger og laver sådan
collager af træ. Mystiske miljøer. Hvorfor tror du, man er fascineret af de materialer, altså som er naturmaterialer, men også affald i dag, vil vi sige recycling, det er måske også sustainable? Altså. Ja, det har hun jo ikke tænkt på, for da hun startede med at samle gammelt træ op på gaden i New York under 2. verdenskrig. Men det gjorde hun, fordi man ikke kunne få fat i materialer. Og hun var fattig og så videre. Men det viser jo bare, hvilken livsnødvendighed det har været for hende at arbejde med den skabende proces. Jamen, det var jo noget af det radikale ved at møde hende, at hun ligesom skrottede alle de forankringer og tryghedsbastioner og værdier, som hersker i resten af samfundet. Ægteskab, ikke noget værd. Venskaber, det behøver ikke vare særlig længe. Dem, der siger, jeg har haft den samme ven i 50 år. Hun gad ikke at have noget som helst i 50 år. Og heller ikke hendes egne ting. Hun var hele tiden i den der bevægelse med, at der skulle skabes noget nyt. I dag ville det jo ikke være så skandaløst, som det var dengang. Men altså, hun sagde, om så Gud eller Jesus friede til hende, eller Rockefeller ville give hende alle de trilliarder kroner, der var, dollars, der var i verden, så ville hun sige nej. For hun var gift med sit arbejde. Man må være tro mod sin kunst, og ikke i forhold til en ideologi. Men det er jo klart, at feminismen har meget at takke Louise Nevelson for, fordi hun har udvidet begrebet for det kvindelige i det hele taget. Har kvindelige kunstnere jo haft svært ved at slå igennem. De er ikke repræsenteret på museerne efter talent eller bliver solgt på auktionerne. Så de står lidt ofte i periferien af markedet. Så når der er en kvinde, der slår igennem, så er det et stort skridt på vejen. Men hvorfor skulle hun kalde sig selv feminist? Det er der jo ingen grund til. Med mindre altså, at nu må snart halvdelen af verden være feminister, også mændene. Så hun har haft en betydning, og hun vil måske også kunne tjene som et forbillede for yngre kvinder i dag. Ja, og også fordi at hun lavede disse enorme værker, som hun kalder for feminine. Så hun var jo ikke kønsneutral, og det var ikke sådan, at hun prøvede at efterligne mænd eller at arbejde som en mand. Hun sagde jo, at hun havde mange flere kræfter end nogen mand, hun nogensinde havde mødt. Men disse gigantiske former betegnede hun selv som feminine. Hun skelnede sådan set ikke mellem at lave kunst i et rum eller at selv at være et kunstværk, fordi at det handlede om at projicere sit indre univers ud, både i sit udseende og i sit værk. Og hun siger et sted, at hun skulle til en reception en dag, hvor der kom sådan nogle sagfører, blandt andet hendes egen sagfører, og så tænkte hun, jeg må nok dæmpe mig lidt. Og så kom hun i sådan en meget pæn, afdæmpet outfit, og så sagde hun, jeg blev helt stum. Jeg kunne ingenting sige. Jeg var helt lammet. Altså hun følte sig slet ikke som sig selv. Hun var nødt til at lave sig om til et værk for at kunne artikulere sig.